I'm friends with the monster that's under my bed. Get along with the voices inside of my head. Folk, der lugter. Jeg tænker virkelig, de lugter, og så får de gule tænder. Jeg tænker på det usundt og ad. Stop med at ryge. Ej, Man kunne... jeg kunne ryge El-cigaretter, ja. Ved I ikke det? Det er for rigtigt. Ja, og man kunne også få nikotintyggegummi. Det er også noget, der... Man kan også bare lade være med at sælge cigaretter. Ja. Ja. Det er kraftigt lukker det. Altså sidst i hvert fald sådan, hvis man er meget syg, så har man sådan at trække vejret og sådan noget. Ja. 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 Fordi det er usundt, og det gør ikke gavn for nogen. Jeg er enig med Jorden siger, at det er usundt, men selvfølgelig også altså en stor industri, der ligesom sådan skal lukkes ned. Så derfor vil det jo også være et økonomisk problem. Jeg tænker på, at det er virkelig ulækkert, fordi det lugter helt vildt, når folk ryger. Ja, jeg tænker også, at det er uschammerende, og det er overhovedet ikke sejt. Det er ulækkert og klamt. Stop med at ryge. Så simpelt er det. Det ser ud. Jeg ved, at ens lunger bliver helt sød. Jamen, ikke udover at det er kræft i lungerne, så ved jeg ikke så meget om det. Ja, fordi at jeg har ikke forstået, hvorfor folk ryger. Altså, jeg kan ikke sige, at der er nogen grund til det. Jeg synes bare, det er dumt. Altså, det er overhovedet ikke sejt. Ja, jeg synes også, at det burde afskaffes. Det er ikke sejt, det her. Det er ikke sejt, længere. Shadows in my heart, please take the night away. I'm not afraid. Yeah. It's been a ride. I guess I had to go to that place to get to this one. Now some of you might still be in that place. If you're trying to get out, just follow me. I'll get you there. Altså ja, på en måde, men jeg tror også, der er nogen, der bare vil lave sine egne cigaretter, og så stadigvæk ryge, men det vil nok blive formindsket, da der nok er nogen, der vil stoppe. Ja, jeg tror også, det er jo sådan en smule mindre, som siger. Ja, ligesom stoffer og sådan noget. Ja. Shadows in my heart, please take the